Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag er vi ude at spille fodbold. Og ja, nu skal vi lige finde ud af, hvad vi skal lave. Ja, jeg klipper lige indtil jeg finder ud af, hvad jeg vil lave. Okay, så nu har jeg fundet ud af, hvad jeg vil lave alle sammen. I dag tænker jeg, at jeg vil lave... Prøv at se, om jeg kan jonglere. Min rekord, den er på gæt ude i kommentaren. Det er noget med 200. Og jeg lyver ikke. Jeg stiller lige hurtigt. Klipper lige. Så nu har jeg tænkt mig at jonglere. Første forsøg fik jeg 13. Jeg klipper lige. Okay. Anden forsøg. Første forsøg var 13. 7. Anden forsøg var 7. Og nu har jeg 2 bolde. Den her, den fik jeg 13 med. Den prøver vi lige at smide væk her. Og så prøver vi med den her. Ja. Sådan her. Så har vi, så er vi i gang med den her. Jeg fik kun 13, så den her de kastet væk. Den 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ja! 31, kom on now. Det er helt for den her video. Ja, jeg fik altså mest med den her bold. Så vi kan faktisk sige, at den her bold, den er dårligere. Så væk med den. Altså, tak for den her video. Håber, I har nydt at se med. Vi ses.